Vi havde besluttet at udskifte den gamle gavlbeklædning på huset, og efter at have set på forskellige typer brædder, blandt andet kompositbrædder, som jo fås i et utal af farver, og så er de vedligeholdelsesfri. Men desværre så fås de kun i 3 meters længde. Men så var det ved et tilfælde, at komme i kontakt med Viking Softco og Hedensted. De fremstiller udelukkende beklædningsbrædder i sibirisk lærk, og de vil meget gerne skære brædderne i 6 meter længde. De vil også lave dem gratis, hvis jeg ville optage processen på video. Og så aftalte vi en dag, hvor det kunne passe ind i vores system. Og jeg havde naturligvis målt op, hvor mange brædder jeg skulle bruge, og det blev til i alt 60 brædder. Her ser vi kæleren. Den laver et spor i kanten af brædderne, så det ser ud som om, at de ligger på klink. Og det gør de jo i praksis også. Ja, så er processen i gang, og vi er begyndt at skære brædder op. Og det tager sammen ikke så lang tid. Det tror ikke, det tog mere end 20 minutter. Det er i alt 360 meter. Ja, så er brædderne skåret og lagt på palle, og så bliver de kørt hjem til mig. Så skal jeg selv male dem hjemme i carporten, for det var selvfølgelig ikke med i aftalen. Det skulle jeg selv sørge for. Den gamle beklædning, den skal jo pilles ned for at give plads til den nye. Jan er i gang med at sætte stillads op, så vi kan nå helt op for oven. Vi har godt snakket om at nøjes med at bruge et par stiger, men det er jo ikke til at arbejde fra 2 stiger. Det er nemmere med et stillads. Det er heroppe, ikke? Det er smykke over, skal det ikke det? Der skal være en kasse. Det er de røde toppen her. Så er Preben i gang med onsdagen, og det er en del skærearbejde for at få passet brædderne til, når de skal passe op til alle tovstændene.
Vi skal have samtlige hakker gå op 2 cm ekstra. Det var en helt anden skud. Helt op over. Hernede er med. Hvad siger du? Hernede er med. Jeg prøver at lidt med. Holy perfect. Men der var det starte med en god hernede. Må lige færdigt her. Hold nu kører længere ned, Ja, så er det står vendt. Så var der nogen, der er røde i begge ender, og så er der en, der er rød i den ene ende og blå i den anden ende. Og så er der nogen, der er blå i begge ender. Det er sådan set for at forvirre dig lidt, Tom. Det løber så meget godt, for at høre. Så er projektet slut, og stilladset det skal pilles ned. In a hotel someplace.